Og det er Mads, der har bolden. Godt kørt, Mads. Vi finder med at spille, i stedet for. Husk at zoome ind og sådan noget. Skal lige bruge pinden? Jeg bedre godt det. Prøv at give mig bolden. Ui. Og nice. Det er 1 time og 20 minutter. Familie Guldkampen. Og det er KFM. Vi skal være kommentator. Det kan blive farligt det her. Det kan blive rigtig farligt. Nummer 59 op. Nummer 56 op bolden. Det er ikke godt det der. Så det er godt spil. Fuck. Se, du kender mig. Ja, det er godt. Eller med det samme. Så har Mads Korsen bolden. Mads Korsen har den. Det er godt. Der er kast. Væk med den. Jo, det må du gerne. Det kan jeg når vi hænder. Godt, Mads. Så, er der mål? Skriver du til mig, når I skal spille? Jo. Det kommer jeg. Jo, jeg skal bare lige... Jeg ved ikke om hvornår, så... Ud, Mads. Nu, Mads. Godt, Mads! Bare den eneste, der klapper. Ja. Jeg har ikke lige brugt den. Hvor kan du filme, mand? Stel kameramand. Ja. Du skal filme over hver sin gang. Ej, ja. Ligesom ham der sad... ham der... Ja, men det der... Ja. Stel ned. Ja, så bare. Kom så. Det kommer bare til. Så er der mål! Nej. Væk. Langt væk fra mål. Kom, far. Hej! Vi er ved at filme. Jo, han er dommer. Han dommer. Han dommer. Ja. Det er godt spillet det der ellers. I filmer lige profil der, ham der. Godt, Mads, godt sagt. Ja. Det er meget bedre grafik, når man går holder ser, når man gør sådan her. Og så når man zoomer ind. Det er meget bedre grafik. Han må. Det er farligt det her. Det er noget rigtig farligt den her. Så! Så Mads i action. Mads in Jeg har action. en høj nummergruppe med 99, du har ved på Ja. Claus! Kom! Jeg skal have dit dankort. Så er jeg ikke sikker, at Så. Og så er der kontra. Altså, jeg var jo oppe og sætte penge på, så jeg kunne købe biografbillet, så smider jeg bare dankortet i min taske. Så den ligger jo der. Men det er da træls, du står derovre, ikke? Og giver en vink eller noget som helst. Altså, jeg anede ikke, om du har set mig. Så jeg gad ikke gå helt over. Race-aktion! Den behøver ikke engang at gå efter. Nej. Nej, den behøver ikke engang at gå efter. Men han skal jo være sikker. Kom over lidt nu. Så I lige. Han skulle lige have lavet en flyvende. Så man siger lidt længere tilbage.
Mads i aktion igen. Ja, kom langs løveren. Hvad? Ja, dem vi plejer at være på. Ja. Der er Jens Friis. Liv. Bilski. Ja, nummer 12. Og ham der scorede alle mål i sidste, ham der Magnus, han er udskiftet. Mads. Det er godt, Mads. Jeg er helt i de handsker der. Jamen, det er der, fordi det er mine. Hvor sygt, det fik jeg. Det var godt. Det er svin, det der, mand. Det var sygt. Så er Jacob. Film skoven. Filmer det. Han filmer FC. Han filmer det. Se, han filmer det. Han filmer det. Nej, det er se. Prøv at se. Er der nogen her? Skal jeg lave sådan en enorm dybning der, gør han? Gør han ikke? Og han skyder! Så Mads. Okay. Det er straffe, mand. Det er godt, at jeg lige får det straffe med mig. Ja. Godt, Mads. Godt udkast. Godt, Mads! Mads i aktion! For jeg tror, jeg fik godt, Mads! Jeg tror, jeg fik for langt. Nej. Det var en god redning, hva'? Ja. Fiberredning. En fiberredning, Mads. Der kan jeg sige det lidt. Nej, dem tror jeg ikke, repræsentanten. Hvorfor er det, du står? Hvad? Lad lige, du står. For han forstår heller ikke, hvorfor jeg ikke står. Det lader lige, du står. Det går ikke væk af ham forsvaren. Godt forspil. Nej, hvad sker der nu? Hvad sker der? Godt, Mads. Og der er fuldt op med tilskuere. Der er flere end op på AC. Ja. Det er ikke, du skal tale er. Du må tælle den. Tæl den. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.